Ja, vi skal lave jomfruhummerhaler med brunet smør og gulerod. Vi starter med at tage vores jomfruhummer, som vi har pillet her, og lægger på en varm pande. Og vi lader dem kun ligge på ryggen her. Og den skal være meget varm pande? Og den skal være meget, meget varm igen, ja. Altid varm pande. Så er det meget nemmere at få noget til at stege i stedet for at koge. Sådan. Og så drysser man en lille smule salt på. Sådan. Og man kan også lige en lille bitte smule sukker. Jomfruhummer er lidt søde i forvejen, men hvis man hjælper dem lidt på vej med lidt sukker, så bliver de rigtig fine. Men sådan. ganske lidt. Ganske lidt, ja. Og vi kan jo lige nævne, at man kan jo selvfølgelig se et andet indslag om, hvordan man tager sig af en frisk jomfruhummer. Ja, hvordan man piller den. Og de skal ikke have alt meget mere end et minut. Sådan som de er her nu. Så tager man bare panden fra varmen og lader dem stå og trække færdig. Det vil sige, lige nu der kan man se på hummerne, at de er en anelse uklare. Man kan se her, de er meget uklare her. Det vil sige, at de er stadigvæk rå. Men varmen begynder snart at trække ind, så de bliver helt mælkehvide. Og så er de klar. Og så skal vi have svitse vores gulerødder af. Og vi har en gryde her med en lille smule olie i. I med gulerødderne. Og hvor meget gulerod bruger du der? Der er en lille gulerod, cirka 50 gram. Svinger lige rundt med en lille smule smør. Tilsætter lidt hvidvin. Og en lille smule sukker her. Og så skal de bare koge cirka et minut. De skal stadigvæk have bid, og de skal ligesom være kogt lidt ind i sukkeret og hvidvinen her. Nu er de skåret i meget tynde skiver, så som I kan se her, så skal de ikke have. De skal kun lige have cirka et minut, så er de stadigvæk, så er de tilberedte, og de er stadigvæk bid i. Og det vil sige, trænger smagen ind i gulerødderne her, eller er det bare for at, ligesom, at give smag til hvidvinen? Det er smagen, den trækker simpelthen ind i gulerødderne, og gulerødderne afgiver også lidt smag til, kan man sige, den vin og det sukker og smør, vi har kommet ind i nu. Så vi får sådan en meget, meget sød gulerød med en lille smule syre i. Så er den næsten nu klar, så sætter vi bare den til siden. Så skal vi have lavet vores brune smør, og brune smør, det er jo selvfølgelig smør. Cirka 75 gram, som skal lige det skal smelte, så når det begynder sådan at bruges godt op, så tilsætter man resten, og det er lidt hakket hasselnødder og hakket løg. Og det er faktisk det er saucen. Det er saucen, ja. Tilsætter vi lidt hasselnød, hakket løg. Er det bestemt type løg, du bruger? Det er ganske almindelig sitarløg. Man kan også sagtens bruge skalotteløg, hvis man gerne vil det. Men så skal det lige svitses af i cirka 20 sekunder her. Og så har vi lidt soja her. Der er cirka en tredjedel deciliter. Sådan. Og så skal det igen lige have 20-30 sekunder. Det skal nærmest bare lige bruges op. Det skal bare lige bruges op, ja. Så er vi klar til at anrette vores jomfruhummer med gulerod og brunet smør. Vi tager lige og anretter gulerødderne først. Sådan lidt vilkårligt fordelt. Så tager vi vores jomfruhummer. Og her der har du lavet til én person? Det er til én person, ja. Og man skal bruge de der 6-7 jomfruhummer afhængig af størrelse. Vil du sige, at det er en hovedret eller en forret? Det er en forret. Og man kan selvfølgelig bare komme lidt mere på, så kan man bruge det til hovedret. Og så tager vi vores brune smør. Fordeler over retten her.
Og slutte af med lidt hakket persille eller dil eller hvad nu man har. Sådan der. Så er det ristet jomfruhår med glaseret gulerod og brunet smør. Velbekomme.